Så lad os gerne ønske dig hjerteligt tillykke, Elisa. Hvis jeg ikke havde set de sygesikringspolitik, så har jeg ikke troet, det var din 60-års fødselsdag, vi skulle til i dag. Men kære Elisa, kære skat, tillykke med dagen. Jeg vil lige ind og tjekke, hvad Elisa betyder. Det er jo rent faktisk en afledning af Elisabeth. Og Elisabeth betyder guld, eller Gud er fuldkommenhed. Og hvis der er nogen, der er fuldkommen, så er det jo dig, Elisa. Fuldkommen, det er jo at være perfekt. Være uden fejl og mangler. Det kunne ikke passe bedre. Nej. Perfekt er du specielt, når du dyrker golf, som er jo din store lidenskab. Om sommeren, jeg ved, du slår som lige så langt som en hest, den kan sparke næsten. Jeg ved ikke det der med postningen på privat. Det er andre, der har mere forstand på, end jeg har. Men så i vinterhalvår er det jo så heldigt. Der er det jo rigtig perfekt, fordi der findes der jo en golfkanal. Når man ikke kan selv komme ud og spille, så kan man sidde derhjemme og se på det 24 timer i golf. Det er sgu ulemmer, der ikke er helt perfekt ved den der golfkanal, ja. Der fylder 25 andre kanaler med, for at man helt kan få lov til at få den der golfkanal. Er hun altså ikke helt tilfreds med det? Men ellers så er du også med på noderne. Specielt er du så, hvad en iPad den kunne bruges til. Specielt, altså jeg spiller det jo ikke kun golf, det er alt muligt andet, man kan spille på. Men man skal bare lige være klar over, at skal du spille med Elisa, så skal man være klar over, at man skal helst have 75%. Og ellers får man ikke lov til at spille længere til. Noget andet var perfekt til. Noget der så gav dig inspiration efter du fik din iPad, det var fandt ud af, at der er også en telefon, der kan næsten det samme som en iPad. Nemlig de såkaldte touch-telefoner. Der gik godt nok et par år, inden du fandt ud af, at det blev du trygt ved sådan en touch-telefon. Så sådan en skulle du også have. Og da du så fik det, så det der SIM-kort, det er der ikke noget galt med det der SIM-kort. Hvad gør? Så ringer hun selvfølgelig ind til et teleselskab og siger, at det du altså ikke, det er SIM-kort. Det skal du nok lave, du skal lige prøve sådan. Det prøver du så, og hun ringer igen, og så det fungerer altså ikke. Ja, 5. gang. Jeg tror ikke, der er nogen, der får større skivand end det der. Det der SIM-kort bare ikke fungerer. Så er det, du kunne jo bare være en idé at se helt her om SIM-kortet nu og så i telefonen inden. Så var det det, at Elisa blev så lige nødt til at tjekke støvsugerposen om jeg selv. Bare i støvsugerposen. Jeg siger der bare ude i køkkenvasken, der var nullermænd over det hele. Indtil vi fandt SIM-kort, det lå inde under sofaen. Den ser Elisa nu med en telefon, så er det altså en telefon. SIM-kort er blevet sat ind nu, og hun kan ringe fra den også. Hun kan også godt finde ud af at tage den. Jeg troede, du kunne sælge det, mor. Den har vi ikke. Det er vel ikke for. Men ellers er du jo også glad for dyr. Specielt fuglene ude i haven er du rigtig, rigtig glad for. Det er sådan, det er hendes største udgift til kost, det er simpelthen fuglefoder. Problemet er jo så, at nu hun også blevet så glad for en kat endnu en gang. Så nu er alle fuglene bare væk. Der ligger fuglefoder over det hele ude i haven. Så katten bliver tykkere og tykkere. Men fjerderne er ikke begyndt at komme ind i huset endnu. Men ellers så er du et rigtig familiemenneske, og du kan godt lide både dine kolleger, som du har inviteret med her i dag, og dine søskende betyder rigtig meget for dig, dine børn betyder rigtig meget for dig, og er der nogen, der betyder rigtig meget for dig, det er jo ikke mig, men det er Rasmus, og det er Frederik, som er din store øjesten, og også selvfølgelig Nana, som ikke kunne være her i dag, og ligesom Karoline og Mathilde og Josefine. Der er også din store øjesten. Med disse ord, kære skat, så vil jeg ønske dig rigtig hjerteligt tillykke. Og jo, jeg skal lige sige, prøv lige at rejse dig op. Det er jo ikke fordi, hun har spillet meget golf,
Hun ser sådan ud. Det er simpelthen sket her over vinteren, mens du sidder derhjemme. Jamen, den her nu har den at spise. Jeg synes, at de andre også godt kan rejse op, og så synes jeg, at de skal lige over ved velkommen til Leva. Leva længere leve. Så er det lange. Er det ikke forfærdeligt, Tiger, han er ude? Er han ude? Ja, første runde. Jo, det så jeg da godt. Det var da tryk. Ja, jo, det så jeg godt. Og nu går Thomas og Ole også. Ja, der er ikke noget ved det mere. Hej, farmor. Hej, farmor. Farmor, jeg filmer. Nej, det må du ikke. Jo, jeg må så. Arne.